Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne sko fra Skechers. Her er vi fat i en kondisko arbejdssko, lavet fra deres Skechers Shape Ups linje. Jeg starter med at fortælle lidt om sålen, der er her. Hvis I kan se, så er det en vippesål. Det vil sige, at man går aldrig på sin hæl. Man træder altid på midtfoden, og så afsted. På den måde der skåner man knæ, ryg og led, fordi man ikke får de her hårde stød hele vejen op. Selve sålen hen ad her er lavet i et meget stødabsorberende materiale, så det virkelig skåner knæ og ryg. Og det er meget blødt at gå i, så man kan sammenligne det lidt ligesom at gå på en sandstrand. Det er jo også godt for ens krop, det giver lige lidt ekstra, det er lidt hårdt at gå i, men det er et meget blødere underlag. Så det kan man sammenligne lidt med den her. Så når man går i den her, så får man trænet sin krop ekstra, end hvis man tager en anden sko på, men samtidig skåner den. Den er super god som arbejdssko og egner sig rigtig godt til køkkenpersonale, sundhedsvæsen, læger, tandlæge osv. Den er hvid, og den har en ekstra skridhæmmende sål nede under her. Så hvis der er lidt vådt på gulvet, så står man altså godt fast i den her. Den er lavet i hvid skind, så den kan altid vaskes, pusses og vittes, så den bliver ved med at være flot. Der er snøre op her, så den kan tilpasses foden. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.